Det er rigtigt. Mit navn er Aske, og jeg håber, jeg kan give navnet, for jeg selv valgte det. Og det har jeg, fordi jeg er en transmand. Og det vil sige, at jeg har transformeret mig fra at være en dreng til nu endelig at være en mand. Jeg har transformeret mig fra at være en kvinde til nu at være en mand. Jamen, jeg har det virkelig godt, og jeg tror det er fordi, jeg har lige fået mit første voksenarbejde. Yes! Ja. Og jeg er virkelig glad for det. Det skar mig egentlig meget godt. Ja. Der er søde kollegaer. Der er morgenyoga. Der er betalt fredagsbar. Ja. Jeg betaler for fredagsbar. Og de her dejlige kollegaer har jeg så drukket nogle øl med en fredag. Og så sådan, Aske, inden du startede på kontoret, der var 2, der havde en affære. Hvad? Og sådan, nå, okay. Det var grunden til, at de blev fyret. Nå. Ved I, hvad det her det betyder? Det er grunden til, at jeg er blevet ansat. Det vil jo sige, at altså, dem, der har ansat mig, har jo kigget på mit CV. Mest på billedet. Og vurderet, at der ikke er en eneste på kontoret, der vil have en affære med mig. Her forleden så gik jeg rundt inde på kontoret, og så var der en, der var lidt sådan træt af mig, tror jeg. I hvert fald kom hen til mig og sagde, Aske, du er godt nok et hvid, heteroseksuel, privilegeret, røvhul. Sådan, ej, tak. Men egentlig er der nogen, der ser mig for den, jeg er. Jamen, som transmand, så er det det flotteste, man overhovedet kan få at vide, er det ikke? Fuck, man, jeg har kæmpet for at se så grim ud, altså. Jeg har været ret meget igennem for ligesom at finde ud af, at jeg er den transmand, jeg er. Og til at starte med, så skulle jeg finde ud af, hvad fanden er en mand. Og så kom jeg frem til, at en mand, det er en, der spiser meget flæskesteg. En, der spiser meget pølser. En, der spiser meget bacon. Men så tænker jeg mig lidt om, det er jo egentlig bare en, der spiser meget gris. Og hvis det er fordi, man er, hvad man spiser, så er der nogle MeToo-sager, der giver mening, ikke? Men altså... Men hvis man er, hvad man spiser, så tror jeg bare ikke, jeg vil vælge gris. Men jeg forstår da godt, at Kina de blev inspireret af at spise flagmus. Det nye Batman, ikke? Altså... Så tænkte jeg, at jeg bliver nødt til at snakke med nogen omkring, hvad jeg er. Fordi jeg var meget i tvivl, om jeg var en dreng eller en kvinde eller noget helt tredje. Så jeg havde tænkt over det i flere år, og så tænkte jeg, nu bliver jeg nok nødt til at snakke med nogen om det. Så jeg inviterer en derud, der hedder Senior. Og så sidder vi der på en café, og så siger jeg, hey du der Senior, jeg er lidt i tvivl om min kønsidentitet. Jeg er i tvivl om, jeg er en mand eller en kvinde. Hun vidste ikke helt, hvad hun skulle svare. Mest fordi vi var på anden date. Og vi er egentlig forlovet nu, og har været sammen i over 3,5 år. Så hvis I ikke ved, hvad I skal snakke om på anden date, så kan jeg jo snakke om jeres kønsidentitet. Det virkede for mig, og jeg har ikke hørt så mange andre, det ikke er virket for. Så sagde jeg til mine venner, jeg er en mand nu, jeg er faktisk en transmand. Så kiggede de på mig og sagde, mand Aske, vi synes mere, du er sådan en transdreng. Ja, det kunne jeg egentlig godt forstå. Og det kan godt give nogle sprogbarrierer nogle gange, fordi transdreng minder ret meget om trækkerdreng. Det er ikke det samme. Jeg spørger mine venner på et tidspunkt, fordi jeg blev sådan helt høj og glad, altså hver gang der var nogen, kaldte mig han og Aske. Så spørger du sådan, hvad kan jeg gøre, for at folk ude på gaden måske også kunne kalde mig ham? Og så var mine venner meget enige om, at jeg nok skulle stoppe med at gå med nejlak og klippe mit hår i. Så det gjorde jeg så jeg tog hen til frisøren og sagde, at jeg vil gerne have en haircut. Og det fik jeg, og jeg havde næsten tår i øjnene bagefter, fordi jeg var så glad for at få et mere maskulint udtryk. Og så kommer jeg så hjem til min kæreste, og så siger jeg så, hej skat, synes du ikke, at jeg ser godt ud? Synes du ikke, at jeg ligner lidt mere en mand? Ja, jo, det ser sgu da meget godt ud. Fedt. Men er måske for meget sagt. Du ligner en dreng på 13. Du ligner en, der ikke helt er kommet på puberteten endnu.
Og det er jo rigtigt nok. Men det første, jeg tænker på, det er da, skat, vil du så stadigvæk have sex med mig? Ja, det vil jeg da gerne, jeg skal lade mand. Så lige siden den dag, så har jeg da holdt min kæreste godt i hånden, når vi går forbi en folkeskole. Og så fik jeg så folk til ligesom at kalde mig han-ham. Og det var meget fedt for mig. Og jeg blev glad hver gang, hvilket min kæreste fandt ud af. Så det var sådan noget, når jeg kom hjem fra en lang arbejdsdag, så sådan, Aske, kan du ikke lige være sød og være en stor, stærk mand lige at vaske gulvet? Kalder du mig jo Aske, så det vil jeg gerne. Og gutterne på baren var da også meget hurtigt til at fange den, ikke? Altså det var sådan noget, Aske, han kan godt lige give en omgang. Og jeg var sådan, ja, de kalder mig Aske, selvfølgelig kan det. Hold kæft, det er dyrt at være mand, ikke? Altså. Og så er der sikkert nogen, der sidder herinde og tænker, jamen Aske, fik du så noget seksualundervisning i folkeskolen? Der vil jeg gerne starte med at spørge. Eller nogen, der fik noget af seksualundervisning i folkeskolen. Det var en skrækkelig dag, altså. For mig var det min lærer, Karsten, 54 år gammel, der kom og slævende ind med en hel læs fyldt med bananer. Og jeg håbede, at han havde smilt på læben og lige sang, køb bananer, køb bananer. Det var slet ikke det, der skete. I stedet for, så havde han bare sit dødsblik på og tager de her bananer op på bordet. Og jeg startede med at tænke, smoothies. Jamen, det var slet ikke det, vi skulle. Og med stedet for, så skulle vi sidde som produktionsmedarbejder i Kina eller sådan et eller andet. Time ind og time ud og sidde på kondomer på de her bananer, ikke? Altså. Det skulle jo, fordi vi skulle lære, hvordan man ikke kan gøre en kæreste gravid. Det vil jeg da gerne sige som transmand, så er det ikke lige noget, jeg kan prale med. Altså. Så i al sin enkelhed vil det jo ikke give mening, at jeg lærte det. Men jeg har fundet ud af, at det er det mest effektive mod bananfluer. Der er sikkert nogen herinde, der sidder og tænker, nå, men jeg skal have så en pik, eller en tissemand, alt efter sprogbruget. Og selvfølgelig har jeg det. Jeg har købt mange. Og jeg har valgt at tage en med i dag, for jeg tænkte, det var ikke sikkert, at I alle sammen vidste, hvad det var. Og de er så dyre, for der er så få, der køber dem. Og jeg tror, det er, fordi I ikke ved, hvad det er. Jeg har taget det med, der er min favorit. En packer, ja. Og jeg ved ikke, om I nogensinde har set et strap-on, men der er forskel på en strap-on og en packer. Og forskellen er hældningen på tissemanden. For de vågne, og måske også de yngre, at det her, ved man godt det, at det her ikke er en stiv tissemand. En stiv tissemand, så vil hældningen nok være mere sådan her. Og det er meget sjovt, når man køber sin tissemand, ikke? Så kommer man ind i en butik, og så kan man se en masse forskellige farver og forskellige størrelser. Hvad størrelse tror du, jeg har købt fra... fra extra small til extra large? Det har jeg ikke lyst til at udtale. Overhovedet? Nej. Ved du, hvad gennemsnit tissemanden er i slapt tilstand? Nej, det er 9 cm. Så jeg tænkte på, om I kan regne ud, at det her så vil være en small. Ja. For det var det mindste, man overhovedet kan finde. Og jeg ved ikke, om du har lyst til at måle. Vil du hjælpe mig med at måle? Er du sikker? Jeg har sådan en lille målbånd her. En lille målbånd her. Jeg ved ikke. Vil du ikke holde den? Du kan godt holde den. Ej, og du ved, hvordan den skal vende. Han har styr på det. Han er sådan en geni, ham her. Okay. Så I kan se nu, hvor meget vil du måle den til indtil videre? Jo, men det er den anden, den anden side. Jeg skal nok lige tage den om på den anden side. Beklager. Bruger designet her i 14-15. Og hvis nu det her, det var din tissemand, og du målte den, ikke? Vil du så ikke måle den sådan her? Så ja. Men ja, den her tid, så skulle jeg også lige på et tidspunkt fortælle det til min familie, at jeg altså var en mand, og jeg hedder Aske, og sådan var det. Så jeg inviterer dem så over, eller de inviterer sig selv over, kan man sige. Og så siger jeg så til dem, at jeg er altså en mand, og så rækker min mor lige hånden op.
Mor, har du et spørgsmål? Det havde hun da. Hvor fanden er der kondomer på alle de bananer? Altså. Det var slet ikke det, vi skulle snakke om, altså. Den tager vi senere, hvordan man holder bananfluer væk, ikke? Altså. Men de tager det rigtig pænt og er virkelig søde og meget forstående overfor, at jeg er den her mand, som jeg jo er. Og så min mor, hun rækker så hånden op igen på et tidspunkt. Og det er fordi, der er sket noget op i hendes hjerne. Hun har lige fundet ud af, at hun er biologilærer. For det er hun. På gymnasieniveau. Så hun begynder at quizze mig. Stille mig altså spørgsmål omkring de her hormoner. Der er kvindehormoner og mandehormoner og alt sådan noget. Og jeg får ligesom svaret rigtig godt i starten, og det går godt. Men lige pludselig, så kan jeg godt se, at de er for svære, de her spørgsmål. Så har jeg brug for noget hjælp. Så løber jeg ind hævende om en PowerPoint-show. Så sidder jeg til eksamen med min mor. I de her biologitermer. Og det går ret godt. Især fordi, at jeg har haft biologi på A-niveau. Hvor jeg har lært, at det gælder om at flirte og smile. Så jeg sidder der og flirter med min mor. Og det gik godt. Jeg fik 10. Men jeg er træt af, at jeg er lige en lille dreng. Det vil jeg da gerne sige til, som det er. Så jeg går så hjem og finder ud af, hvad fanden kan jeg gøre for at få lov til at ligne mere en mand. Og jeg finder så ud af, at man kan komme på sådan nogle maskuline hormoner, som gør, at man kommer i puberteten. Og sådan nogle vil jeg gerne have. Men så står der så, at det er en form for optagelsesprøve, man skal igennem. Og skal jeg ringe til min læge og sige, hej, jeg er en mand, tror jeg. Og så er han sådan, nå, så skal vi jo snakke om det. Så sådan, ja. Så kommer jeg ind til lægen, og så siger jeg så, og jeg har jo forberedt mig. Altså, jeg har virkelig lavet en pitch om, hvor mandet jeg er. Jeg kommer bare ind. Og jeg har taget søm med, ikke til lige at... Jeg er sådan, nå, hvem er bedst? Og så var jeg sådan, nå, jeg er ret sikker på, at jeg er en mand. Så sådan, nå, okay. Du forstår det godt, du gerne vil være. Ja. Det, der så sker, det er, at man så skal snakke med nogle psykologer, der åbenbart skal bestemme, om man må transitionere sig sådan hormonisk. Og så kigger jeg i min e-boks. Så står der 5 måneder til den næste audition. Hvilket jeg synes er lang tid. Mest fordi jeg står ikke, hvad jeg skal forberede mig på inden. Nå, men hvordan forbereder man sig til sådan en audition? Så jeg panikker og går ind på Google, hvordan er man en mand? Der står ikke noget der. Men jeg fandt ud af, at man kunne tage et tømmerkursus på 5 måneder grundforløb. Så det gør jeg da, altså. Så jeg starter så der, og så får jeg så er der heldigvis en masse gutter på det her hold. Og så spørger jeg dem mod betaling, om de ikke lige vil hjælpe mig med at lære at være en mand. Det vil de gerne, så jeg kom på sådan en lille mandekursus. Og de lærte mig sådan noget med, at jeg skulle købe et kæmpe fjernsyn af god kvalitet. Og ikke for at se noget på det, bare for at vise det frem, når der kom nogen. Det skulle ikke slides op, vel, altså. Så lærte jeg også, at man skulle gå ud på pissoiret, og så skulle man tisse ved siden af. Altså, så er det meget is ved at dumpe, altså. Så lærte jeg, at nej ikke skulle betyde nej. Udover hvis man havde spurgt, om man skulle hjælpe med opvasken. Så kommer jeg så ind til hende her Karen, 10 gange. Så spørger hun om alle mulige underlige ting, sådan noget som, har du det godt? Ja, okay, det har jeg. Og så er hun sådan, hvordan har du det med min krop? Jamen af helvedes, det er jo derfor, jeg sidder her. Det er ikke, fordi jeg synes, det er hyggeligt at sidde og drikke kommunekaffe med dig, Karen. Og så efter 10 gange, så er hun sådan, okay, du kommer igennem nåløjet. For det første, fordi jeg synes det, og for det andet, så er det, fordi du er blevet over 25 nu. Så jeg kan ikke rigtig sige andet. Så har jeg brugt et år på det her. Ej, hvor hyggeligt, hva'? Og så sker der så næste proces, det er, at man skal snakke med sådan læger, ikke? Og der kom så en læge, der skulle måle mine bryster. Ja. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der har fået målt jeres bryster ved en læge. Men det er simpelthen sådan forskellige skåle. Lægen tager og putter på mine bryster. Og så skal hun jo så vurdere, om jeg er den blå skål, den røde skål, eller Margrethe-skålen. Og så står hun seriøst sådan,
Og jeg er sådan, nå, den her skål passer meget godt, men herover der er dit bryst lidt mindre. Ved du godt, du har ujævne bryster? Så jeg sådan, nej, det vidste jeg ikke. Men er det relevant for operationen? Det var det ikke. Så er jeg sådan, du har en skæv næse, altså. Men jeg fik ikke lov til at tage skålene med hjem, for jeg ville også gerne skulle måle min kærestes bryster, ikke? Ja. Men jeg har en rigtig skål derhjemme, så den passer nogenlunde. Nå, men så sker der så det, at jeg skal opereres. Så jeg kommer ind til en operationsstue, hvor jeg så ligesom ligger mig ned og snakker med lægen. Og så siger lægen, det skal nok gå godt. Bare lige så du ved det. Så når du vågner, så er du blevet sådan lidt en Tyrannosaurus X. Og så er jeg sådan, det er ikke den operation, jeg har bedt om. Men altså, det kunne da være meget sjovt til fastelavn, men det er ikke... Altså, jeg synes, det er en fed, inkluderende verden, vi har. Jeg vil bare komme ind og sådan, jeg er et monster. Jeg er en dinosaurus, der er udryddet. Og jeg er sådan, nå. Jeg er sådan, nej, jeg tror, du misforstår mig. Det er fordi, du ikke kan bevæge din arm mere end det her. Jamen, jeg har det virkelig godt.